Endnu en lort i dag. Ja, seriøst, så træt af gymnasiet. Hey, Malle. Jeg fortalte sgu mine forældre i går, at jeg gerne vil leve af at være influencer. Okay. Hvordan reagerede de? Fascinerende. Ej, bliv lige siddende sådan der. Frys. Hvordan? Sådan der, som du ser ud lige nu, sådan mega geek-agtig. Okay. Hvad gjorde du lige der? Jeg lavede lige en story med dig. Så blev du også famous en dag, ikke? Ja, selv tak. Okay, kan du slette den igen? Seriøst? Ja, jeg er meget seriøs. Okay. Okay, sådan der. Done. Jeg er ikke så glad for det der sociale medier og noget. Hvorfor ikke? Er du ikke normal? Jeg er heller ikke så glad for det ord. Normal. Hvem er normal? Jeg er normal. Og jeg elsker SoMe. Hvordan skulle jeg ellers blive verdens bedste influencer? Influencer? Mhm. Influencer. Interessant. Så du vil gerne være en influencer? Du vil gerne influere folk? Nej, altså ikke rigtigt. Jeg vil bare godt være rig og berømt. Du ved, influencer. Kaching! Ja. Og du mener selv, at du har, hvad der skal til for at blive en stor, berømt kaching-influencer? Ja, 100%. Jeg skal bare lige tabe mig lidt og måske dyrke noget yoga. Ja. Mia, kan man sige, at du er en, der går rundt med hovedet op i skyerne? Det kan man vel godt sige, hvis der man har lyst. Men jeg ved bare ikke, hvad det betyder. Mia, ved du, hvorfor dine forældre har sendt dig op til mig? Nej. Mia, dine forældre har sendt dig op til mig, fordi de er bekymrede for din besættelse af de sociale medier. Hvilken besættelse? Nå, sådan en 3. verdenskrig-agtig. Det har vi altså haft om i gym. Er du sød lige at lægge din telefon ned, når vi taler med hinanden? Du er godt nok tense. Er du sikker på, at du skal se en psykolog? Mia, jeg er psykolog. Og ser sådan nogen som dig så ikke en psykolog? Ikke tag den. Bare lad den ikke. Hvad nu hvis det er noget vigtigt? Nix, det er det ikke. Hvordan ved du det? Hvad nu hvis det er spørgsmål om liv eller død? Du lader den ligge. Se, jeg sagde, det var vigtigt. Det er en ny video, forkender du det? Jeg skal lige hurtigt se den. Nej, det skal du ikke. Er du sød at lægge din mobil? Dude. Du bliver altså virkelig nødt til at snakke med nogen om de problemer, din angst for YouTube, ikke? Bam! Det er meget morsomt. Okay. Lad os prøve noget andet. Det her, det er Prik. Han er en kaktus. Okay. Hej Mia. Jeg kan stikke dig, men jeg gør det ikke. Ved du hvorfor? Wow, okay. Så den kan snakke? Nu, svar ham tilbage, Mia, ellers er du uhøflig. Okay. Er det fordi, du ikke kan bevæge dig? Nej, det er fordi Ben siger, at jeg ikke må, og at jeg skal sidde her og lytte til alle dine problemer. Så, Prik, nu skal du være høflig, ikke også? Prøv at tale til ham. Det kan være, det hjælper. Dags, kaktus. Prik. Seriøst? Altså, der står jo... Okay. Well, hello, big prick. Hun er helt ude i øjnene. Billede det der.